Kom også til Repair Café i Circular Lab. Her til Repair Café, så kan du komme og fikse dit tøj, og de giver både vejledning, og så er der også udstyr og redskaber til at gøre det hele. Det er kun fantasien, der sætter grænser i labbet. I dag har jeg taget på bukser med, som jeg gerne vil give nyt liv. De skal sys ind i viden, og så skal buksebenene tages ind. Nu har jeg fået syet mine bukseben ind på begge sider. Nu skal den tages lidt ind i livet. Efter 2 produktive timer her i Repair Caféen, så er vi kommet til det endelige resultat. Det var alt for vores vlog. Løg med Instagram, og så kan I se næste gang, der er Repair Café.